skal lige have afsluttet nogle regnerier på den her eksamensopgave og om de to parallelle metalplader. Og det første vi skal regne ud, det bliver hvor stor er ladningen på hver af de to metalplader. Og der havde vi tidligere fundet det her udtryk, hvor at ladningen var givet ved et produkt mellem den elektriske feltstyrke mellem de to plader, vakuumpermittiviteten, en naturkonstant og så overfladearealet af de to plader. Og det vi så mangler nu, det er at få tastet ind i Mathematica eller bruge en lommeregner til at løse problemet og så finde de størrelser vi skal bruge. I første omgang så taster jeg lige værdierne ind her til en erstatningsregel. Først det elektriske felt, og så har jeg slået vakuumpermittiviteten op til følgende størrelse. 8,85 gange 10 minus 12. Og så havde vi det her overfladeareal. Det er givet ved 0,2 meter på det ene led og 0,2 meter på det andet. Så langt så godt. Så havde vi så den formel, vi skulle prøve at se nærmere på. Den sagde, at Q var lige med E, altså det elektriske felt, gange vakuumpermittiviteten, gange med areal her også. Der skal vi lige have sat værdierne ind.